en, så Johnny også. Okay, så er vi i gang, Okay, eller hvad så? Er der nogen af jer, der okay, kan... det her, det er mappet, der hedder Winde. Og hvorfor har vi alle sammen buers fra starten af? Den kan du gå ind og vælge et eller andet Okay, med. vi trykker bare random, P. Vi trykker random. Fordi vi skal ikke snyde jo, okay? Så vi trykker bare random. Okay, og vi går bare med den, P. Nej, du skal ikke gå med den. Jo, vi gør. Nej. Der er ikke rigtig nogen kister udenom for, tror jeg ikke. Jo, der er. Er det det? Jeg har ikke prøvet det med, for jeg har lidt faktisk, jeg har et kills på det her lort. Nej, slå den by herovre, kom. Okay, jeg ved ikke, hvor du er henne, P. Vi er... Jamen, jeg er nok flægtet, P. Jeg ved ikke, hvor du er. Ja, Larsen. Nej, der er en, der flækker mig. Jeg blev bare flæsket med. Laurits. Ej, P, kom, vi flygter, ven. Vi skal væk herfra, P. Hvor mange... Hey, drenge, hvor mange kan man egentlig være på et team? Larsen, du er væk fra mig igen. Ja, men P, jeg bliver flæsket, fordi du ikke går med mig. Ja. P, vi skal bare væk, og så finder vi hinanden senere. Yes. Min pizza er død. Ha! Så er en, der lige... The noob is real. Så er en, der mister fall damage. Jamen bare, fuck, jeg optager meget FPS, mand. Jeg har 30 FPS. Det er mere, end jeg plejer. Og jeg er der... Jeg optager 60. Ja, men jeg kan godt optage 60, men så begynder jeg bare lige pludselig at crash. Så. Og jeg har lige fået svær og bue. Okay, svær bue. Jeg har ikke en skid. Det skulle Og guldhjelm fik jeg også. Min pizza er død. Vi ikke snart slå jeg fik lige en jeg fik en, der hedder Hunters Bow. Pizza. Vi kan dræbe hinanden nu. Ja, vidste du ikke det? Jo, men hallo, det kom bare lige som en chok. Fordi der var en eller anden fucking kont, der var lige stod der pludselig, og bare begyndte at slå på mig. Hej, K! Hjælp mig, Larsen! Jeg ved ikke, hvor du er henne. Det ved jeg ikke, men jeg kan være blive bollet, kan jeg godt fortælle dig. Du er død. Jeg blev... Nej, jeg er ikke. Ham der, vores ven, han går faktisk godt nok for ham. Jeg er bare helt ude i kanten af mappet. Hvad fuck er det min ven, der er bagved os? Det var det kraftedeme. P! Jeg har fået en kiste. Jeg troede, det var en enemy, så er det kraftedeme. Vigtigt. Svær. Jeg har fået chain boots og et fucking økse, mand. Nu har jeg... Jeg kan ikke komme ind på Hypixel. Jeg har vores mate her. Nej, så har man også distrikter. Ind på Hypixel. Hvad er distrikter, Vimund? Det ved jeg ikke. Kig lige. Men det kan vi ikke engang. Hvordan? Sniped! Kom nu, snipe! Lad os snipe! Jeg kan ikke finde nogen Hallo P. Kom over til den der togbane. Vi mødes ind i midten, Larsen. Okay, vi mødes ind i midten. Okay, jeg mistede pas på ind i midten. Der er Iron Guy, så er det muligt ind i midten. Okay, det gør vi så ikke. Men... Eller vent, jeg har lige skudt en snowman. Jeg plukker dem. Plukker du dem? Fuck, jeg har ikke været pile. Det er ikke godt. Det sutter. Er der nogen af jer, der kan skærmedele? Fuck, der er jo mange egentlig, der er mange nyttige ting, der faktisk... Er der nogen af jer, der kan skærmedele? Nej, Frederik. Jeg har lige fundet en guy. Optager vi? Hypixel. Larsen, optager du? Ja, selvfølgelig. Jeg har bare ikke sagt, at vi skal. Nej, ikke. Jeg har sgu da. Jeg har TNT og sådan noget. Larsen, der er deadmatch lige om lidt. Er det det? Okay, jeg kommer. Men, Om 1 minut, så bliver vi alle sammen teleporteret ned et sted. Og vi er fuld team stadigvæk, det er godt. Men vi er imod 2 andre, der er solo. Det er distrikt 6 og 8. Ja, jeg ved ikke, hvad distrikt vi er. Nej, det ved jeg heller ikke. Det kan man ikke se, mener jeg. Okay, der er deathmatch om 33 sekunder, det er godt. Fordi, nej, okay, det var en, der havde sådan... Larsen, kom ind på midten og mød mig. Nej, P. Der er ingen hånden. Er der ikke? Men jeg skal lige hurtigt lave noget mad. Der er kun mig og ham der er min mate. Og vores mate. Det var godt, vi fik ham i hvert fald. Var det ikke? Vi lever nu. Vi er på vej over til et sted, hvor vi så de andre 2 løbe. Kom over til gården. Til gården? Ja, der er ikke sådan... Vej hen, hvor vi så de andre der 2 løbe hen. Fuck. Ham glemmer vi bare, ham der hey der. Ja, ham har jeg også set. Han gav mig noget armor, faktisk. Gør han? Ja, eller han vil... det er ham på distrikt 8, mand. Han er fucking overpowered, jo. Middle! Jeg er på vej, men jeg tror... Vi er blevet flækket af dem. Split-teamede de. Nej. Tag din ting! Det kan jeg ikke, jeg er død. Skal jeg se, om jeg kan gøre det? Ja, den matchen. Det er allerede. Du skal bare gemme dig. Nej, jeg prøver at fucking flække hage. Eller vent, jeg går sammen med Ghost Assassin. Vi er de eneste, der er sådan sammen. Drenge, skal vi... Det er alle mod alle. Er vi også mod Ghost Assassin? Nej, altså det er sådan...
Fuck, han har spawnet en kæmpe her af mushroom-køer. Hvem gør det? Det ved jeg ikke. Vent, nu går de efter hinanden. Join fighten, Lawson. Join fighten. Nej, jeg gider ikke. Ikke lad mig skyde. Jeg ser der. Hvor godt det er, hvis vi bare joiner. Det er vigtigt! Vi vandt. GGVP. Hvad? Hey! Nej, vi vandt. Winning team. Men hallo, hvor kan man se hvilket stræk? De var dem, der fik flest kills. Nå, fedt nok. Nå, Okay, det var derfor den her episode, vi ses i næste.